Start a new day. Puggies. Okay, okay. Hvad har vi så her af gode sager? I pluck everything. Det var det. Okay, vi har stadig alt her. Yes. Jamen lad os høre. Fiskere. I recently went fishing at a lake in the forest. I cast my line out and immediately got a bite. I reeled it in and tried to get it off the hook, but the fish had some teeth. It bit me on the palm and flopped back into the water. Now my hand is all swollen. How can I fish now? Okay, så han vil gerne have en healing potion. Med skejnfiskeren. Bum. Brew it. Hackle. Bedaggle. Hvad kan vi komme op på? 12 måske, er det sådan noget? Hvordan? Jeg tror, det var max. Jeg byder 9. Solgt. I finished digging up stumps on my field and was planning to burn them to fertilize the soil with ash. But then, as luck would have it started raining today and all the stumps got soaked. I need to plow the field as we help me out. Hvad kunne det være? Fire? Kunne det være en fire ting? Eller fast growth? Hvad vil han have? Nej, man kan se på ham, hvad det er, han vil have. Det er ikke det. Er det nogen af dem her? Okay, det blev han bare sur over, at jeg tilbød for forskellige. I have so many cares and worries every day. I wash, cook, bla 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 bla. I can spend all day on my feet and not sit down to rest once. Because of that, my feet are covered in calluses and corns. Perhaps you have a remedy for them? Det må være en healing, ikke? Eller hvad? Hizzy. Nu fik du 3 sure smiley'er fuldstændig. Det må næsten være en healing, ikke? Lad os prøve at se, hvad hun siger. Jo, det kunne hun godt lide. Okay. This is fine. Okay. Der er Stefan. Fødevarestyrelsen, det er bare ham her. Han kommer 100% fra Statens Serum Institut, ham her. Han har lige lavet vaccinen. It's nice to see new faces in these parts. I suppose you're the new alchemist, blah blah blah, I'm the local mushroomer. Okay, han kan sælge... svampe? Swampings? Vi kører bare... Og det havde jeg allerede en af. Sådan her. Er det ikke det, vi er ude i? Og den der også. Ja, den kører vi også lige af. Okay, der kan vi spare penge her, folkens. Sådan der, 125. That's fine. Svaret vi lige. Sparet 25. Let's go. Do you sell anything besides mushroom? Hvad ligner det, at han godt kunne finde på at sælge ham her? Han kommer lige fra staden, det er 100 ham her. Only mushroom? Ja, det er fint. Det siger du nu. Vi kender ikke hinanden så godt endnu. Hello, a very strange guest came to our hotel. He says he has a great fear of fire and even refuses to use candles. However, he still demands light in his room. Do you have anything that can replace candles? I sure as hell do. You like that shit? Han sælger gramofoner. Mine ører skulle have slik hos bæren, så jeg synes, en af hver. Slik hos bæren, ja, det er bare Frederikshavn ting. Atten.
Boom, solgt. Three robbers attacked me yesterday. They wanted my money but couldn't find any, so they gave me a good beating instead. But I did have money on me. I just hid it in the same place. Okay. Though now I have to spend the money on a healing potion. My whole body aches. Okay. You know what, my good sir? I will get you this. Er der nogen børn, der kan gætte, hvor han havde gemt? Hvor han havde gemt sine penge? Solgt. Well, hello. I heard there was a new alchemist in town, so I came to say I'm the local sorceress, or witch, if you like. That's what locals call me. Anyway, I just didn't come in out of curiosity. Do you happen to carry poison in your shop? Why would a witch need poison? Sometimes our witch recipes call for poison and human blood. Well, I get that myself somehow. Laughs. Okay, that's crazy. Okay, poison. Det kunne vi godt lige, måske bare brew. Can I brew? Yes. Hvad siger du til det? Åh, det vil du gerne. Jordan, this is fine. Jeg skal også fuldstændig, jeg skal lytte til dem og alt muligt. Hov, og nu så jeg ikke, om der er mere, jeg kan spørge om. Okay. Vi har plukket alt her i kælderen. Der skal ikke rigtig det helt vilde. Og er der andet, vi skal? Det tror jeg, ikke? Lad os slaf. Handler med human blood. Jeg er nødt til at flygte fra den her by igen. Dag 4. Masser af gode sager her fra køkkenhaven. Haps. Det var vist det. I believe. Super. Lad os, okay, så kommer Saruman bare her. Hello, I see you recently opened. I'm also an alchemist, but I'm just passing through town. I'm collecting some ingredients and selling alchemy equipment, so I decided to drop in. I'm running Light Ring now, and only have enchanted paper with me. But if you need to expand your recipe book, you can buy a couple of sheets. Enchanted paper? The sheets in the recipe book are made of a special enchanted paper. Enchantment slows down the paper's agent and allows you to edit existing recipes. You can even completely erase and all that and write, you know, blah, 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 blah. Okay. Hvad kan vi købe her? Enchanted paper. For 200, det har vi sgu ikke råd til. Kan man sælge? Åh. Men hvad har han brug for? Okay, skal vi... Og den sælger vi det for en. Det kan jeg ikke lade sig gøre, det her, tror jeg. Det har vi ikke nok, det har vi ikke nok penge til. Kan jeg ikke lade være med at købe så mange? Hvad? Nå. Nej. Whatever. No money. Du har fået et par stykker af fire, er vi enige? I had a brilliant idea, said it. Brew a beer that warms your bones even on the coldest days. Liquid fire. I might have that. What else do you add to beer? Actually, the recipe is a big series. Oh, it's a 5-type of fairy pepper. Okay. Spurt. So we skal herover. Det er 100% logikken, det der med, at fire blomster, så kommer man derover. Må jeg lige vise et billede af et PUBG-game, jeg lige har haft? Oha. Det må du da i hvert fald. Bum. Haps.
Okay. Men nu er det ikke for noget, Ninja, ikke? Men er det ikke noget med, at der er røv mange bots med i de her games nu efterhånden? Så 31 kills, det er jo vanvittigt, men hvis 25 af dem var bots, så er det måske sådan lidt. Og det ved jeg ikke, om det passer. De giver dig ledetråd igennem deres sending, så du har opskriften. 5 types of fiery pepper. Det kan godt være, at du har ret i det. Haggle. Boom. $20. Please help. My son was playing with friends in the forest and twisted his ankle jumping from a tree. Blah blah blah. Healing potion. Det er en hemmelighed. Now make me a fucking potion. Oh. Ej. Jeg thrower. Skal lige op på 12, kan man ikke det? Jo. Bom. Det er i hvert fald også almindelige spillere med, det kan mærkes. Det der gang med min kill, jeg den anden plads med 19. Okay. Hold da op, det var flot, Ninja. Nice, mate. Skål på det. Children who wander into the forest to play by the lake have started going missing of late. The villagers are certain it's a merman. I've been asked to deal with the beast. I need to reinforce my sword to defeat the scum. I heard them flee at the sound of thunder. Okay, så han skal have sådan en der lightning. Var det ikke... Den havde vi jo. Det var den deroppe. Nå, det er jo den her jo for helvede. Bum, den vil han gerne have. Åh, den er... Det er noget dyrt shit. Kan vi komme op på 30? Det kan vi godt. Bum. Haps og snaps. Nice. I need any herbs. Who else does that? A lot of people need herbs in town. Some use them as seasoning, others for medical purpose. The brewers obviously using them to brew new kinds of beer. Okay. Oh, what the fuck? Hairy banana. Fuld på. Og en ice fruit. Det er vist de eneste to. Oh, så hackler vi lige. Ej! Jeg kom til at klikke på den der. Shit, jeg nåede ikke at hackle nok. Okay, Maxen. Nice, Ninja. Okay, fair nok. Heard there was a magic that the potion that helps mages to recover. Do you have one? Okay. Kan det være fast growth? Nej, det er ikke den. Mana. Det må være den. Oh. Let's go. A massive anthill appeared near my house and now ants are everywhere on the floor, on the walls, on the ceiling, even in the food. It's unbearable. Poison? I guess. Det vil han gerne have. Nej, det var ikke kun for en Harry Banana. Det var for alt muligt. Det var F's full combo haggle fuldstændig. Be a friend and give me a healing remedy on the stronger side. Some guys and I were escorting a trade caravan. Then we got attacked by him. I was stabbed with a knife and fell out of there. Okay, now you turn catch up. Okay, fair enough. Du kan få en healing pot. You little hoe.
Det var også, jeg vil se det der BOOM, mand. And sell me. Okay. Hvordan har kælderen det? Super. I sleep. Okay, okay. Ny dag, new life. Okay, der er vokset lidt forskelligt her, hva? Talent point, hvor kan vi bruge dem? Og her! Shit! Alchemy med visibility radius. Alchemy, okay, vent lige. Ja, det er selvfølgelig det, det giver god mening. Additional bonuses appear on the alchemy that gives experience when collected green books. Okay, trading. Increase your trading skill. The higher your trading skill, the more profitable initial prices are when you buy and sell. Okay, hackling. Okay. Godt lige bruge lidt mere visibility. Lidt mere visibility. Og skal vi lige tage en af hver her til at starte med. Og så tager vi lige lidt mere hackling. Skal vi bare gøre sådan her? To i hver? Wow, ja, det gør vi sgu. Vi tager sgu bare... Det gør vi. Jack of all trades. Okay, Gimli. Greetings, alchemist. I brought gifts of the mountain. You buying? Who are you? What are you selling? I'm a miner. I dig, make tunnels, look for gifts of mountains, stones, minerals, crystals, sell some rare gems. My goods not cheap. Show me your goods. Jeg har ikke råd til noget af det. Og måske kan jeg hackle den her ned. Fire citrin. Det tror jeg, jeg kan. Bang, man. Jeg havde lige akkurat råd. Let's go. Så har vi brugt alle vores monies. Ses. Hello, I lost my flint somewhere. Now I can't light a fire. My husband is coming home with a friend tonight. I need to cook them some dinner. Do you have anything to help me light a fire in the hearth? Yep. Ah, satans. Det siger til, at den er sådan grøn, som om det er sådan, den her skal du klikke på. Og sådan end dialogue. End dialogue, det er sådan lidt, nu er vi færdige med at snakke. Let's deal, you know, let's trade. Men det er ikke det, det er. Ah, okay, han skal have noget frost shit. Havde jeg den i recipe? Nej, det havde jeg ikke. Og frost, det var... Derovre. Der tager vi sådan en mushroom der, tror jeg. Så kører vi lige hernede. Og så skal vi bare straight herover. Og sådan en tager vi lige en mere af. Oh, sådan der. Absence. Kan vi komme op på 20? Kan vi få en 20? Kan vi ramme 20 her? Der er budt 19. Kan vi få en 20? Og solgt til 21. Fedt. I was just walking down the street minding my own business when a flower pot fell out of nowhere and bonked me right on the head. Good thing I've always had a thick skull or I'd be out cold, but I've got a blah blah blah. What can I rub on it to make it go away? Er det ikke bare en healing pot, vi er ude i? Jo, det var det. Det skulle chillere nok. Ja, det skulle fint nok. Nu må vi lige se. Altså, der skal også ske noget mere, føler jeg. Lad det bare mig. Any desire for some mushrooms? Winking. Bruh. Wink back. Sorry, go to buy some mushrooms. You know what I wanna buy?
Jeg tror ikke, jeg køber noget af det her. Det der broccoli der. Weird shroom. Skal vi lige have sådan en? Kom. Vi prøver at køre den. The neighbor's livestock has gotten into the habit of eating the vegetables out of my garden. Nej, det er ikke den. Hvad kunne det være? Er det poison? Er det bare poison, han gerne vil have? Det var det. You fucking psycho. Bum. Okay, så fik vi sådan noget dårlig karma. I wanted to paint my house to make it more unique. I thought it would be cool to paint the walls with glow-in-the-dark paint. Do you have a potion that makes paint glow-in-the-dark? Kan det være sådan en light? Kan det være en light? Of light? Kan det ikke der? Jo, det kunne det godt. Tror du spot on? Det var jeg sgu. Ej. Bruh. The road from my village to town passes through the cliff tunnel. When I went to town, everything was fine, but on the way home, I found the tunnel blocked. Now, a barrel of gunpowder would come in handy. Do you happen to have that? Nej. Det har jeg ikke. Hvad kunne det... Hvad? Selve bomben, det forstår jeg heller ikke. Hvad kunne det være? Det er noget, der siger bange. Okay, måske der står noget her. Nær eller efter ild? Ha? Det er spørgsmål ikke forstået. Må jeg ændre min fine ven? Jeg ved ikke, jeg har det som om vi skal sådan ned og til venstre. Nær eller efter ild? Hvad mener du? Hvad betyder det spørgsmål? Det forstår jeg ikke. Har du ikke en fire potion ude i venstre side? Jo. Det har jeg. Nå, det er det du spørger om det kunne være nær eller efter. Ja, okay, fair nok. Det tænker jeg nemlig også. Der er faktisk helt enig med dig. Så måske vi faktisk skal derop, tænker du, eller hvad? Vi kan godt prøve. Åh, det lød sjovt, det her. Det kunne godt være heroppe. Det er bare gæt. Jeg tror, det er et kvalificeret gæt. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om du er... Har 4 hjerneceller, men det virker ikke sådan. Det virker som om, det... At det måske var meget smart ting. Okay. Hvad er det for noget fis, det her?
Lad os prøve at komme herover. Gider du? Der sker et eller andet deroppe i hvert fald. Ikke så meget fis, bare spis. Jeg var bange for det her. Jeg ved ikke, om jeg dør, når... Jeg tror altså godt, jeg kan komme lige herover uden at dø. Ja, det kunne jeg godt. Berserker? Okay, det var ikke det, vi ledte efter. Men det var det, vi fik. Måske skulle vi sådan hen til venstre, og så... Og så ned. Could it be? Ej, okay. Jeg tyrer bare den her. Dem, der står og kigger sådan på, jeg arbejder, de tænker bare, hvad fuck laver ham her? Okay, kan jeg eventuelt få noget mere, der går sådan til venstre-agtigt? Det må være den her så. For at komme lidt op. Der. Bum. Og så kører vi den her vej igen. Og så ned til venstre agtighed. Der, for eksempel, der tager vi sgu bananen her. Og så derover. Kan jeg vide, hvad sker der, når vi ryger ned den der? Måske man ryger sådan et andet sted hen eller sådan noget. Lad os se, hvad vi kan her. Okay. Der fik vi et talent point i hvert fald. Nå! Wait! Og så skal vi gå derhen. Ej. Så er jeg jo fucked nu jo. Jeg er nødt til at reset, ellers så krasser jeg jo bare herover jo. Jeg ved sgu snart ikke. Så er det måske herned. I don't fucking know. Måske skal vi prøve at gå derop. Kan vi komme derop? Det er ikke meget, vi kan komme til venstre med, rigtigt. Det er i orden, Steven. Vi ses med et så godt. Prøv at bruge noget vand. Ja, hvor meget vil du have, jeg skal have lige? Ved du hvad? Nej. Jeg har ikke noget til dit fucking tunnelprojekt. Hvad sagde ham der kun? Han sagde, han skulle have noget, der sprang i luften. Noget, som kunne springe de stykker, så han kunne komme forbi. Jeg var nødt til at sige, det har jeg ikke. En fucking psykopat. Tror du, jeg er terrorist?